Den første folkeskole, jeg kom på, passede ikke så godt til mig. Men heldigvis for mig, så flyttede mine forældre et andet sted hen i byen, og jeg kom på en ny skole. Her var der nogle yngre lærere. De så lidt mere frit og nyt på tingene. Og for dem var det vigtigt, at vi elever havde det godt, og at der var en god stemning i klassen. Og det betød faktisk, at jeg lærte mere. Det var også vigtigt, at mine forældre og skolen var på samme hold. At de respekterede hinanden. Og lige netop det er stadigvæk meget vigtigt, og hele den grundlæggende fundament for en god skole. I dag stilles der større krav til folkeskoleeleverne, end dengang jeg gik i skole, og de krav er helt anderledes. Naturvidenskab og høj faglighed er vigtige elementer, og det tæller, hvis vores børn skal klare sig godt ude i verden. Og det skal de selvfølgelig.